starter. Er du med også? Og det skete i dage, hvor Maria var voldstiv. Seriøst, fuck. Hvad sker der her? Kom, lad os... Hvem fuck er du? Du kan bare kalde mig The Spirit. Ej. Fuck sker det her? Maria. Jeg hedder Gabriel. Jeg kom for at fortælle dig, at du faktisk er gravid. Undskyld, hvad sagde du? Ja. Du må råbe Maria. Maria. Ja. Shit. Undskyld. Hvad føder du, eller hvad? Okay. Okay. Pres. Pres. Okay. Jeg ser noget. Der sker noget dernede. Okay. Halleluja! Sker det, Jesus? Hvad er det her? Sker det, Jesus? Det er ikke så meget, men jeg skal ud og købe en crib. Du ligner mig tilbage i gang. Hvad? Hvad skal jeg her? Yeah. Hvem fuck er I? Altså, det er fordi, vi hørte, du har fået sådan en lille baby G og sådan noget. Så kom lige med nogle sådan gaver til dig, fordi det er sådan lidt svært og sådan noget, lidt ung og sådan noget, ikke? Så jeg tænker, må du ikke lige sådan sige, hvad det er, vi... Det kan jeg i hvert fald. Altså, for det første, så har vi en, der kan lave mad. Så har vi en, der kan passe babyerne. Og så har vi en til fornøjelsen. Du ved ikke, hvad jeg mener. Det er jo så den bedste, ikke? Men skal vi ikke rulle videre eller sådan? Det er sådan, hold lidt nederne her. Okay, vi ses. Ses. Ja. Hvem er the sugar daddy? Hvem fuck er far? Hvad snakker du om? Ej, hvor er det her?